Mønster på TBUE, og vi er ved at forberede julemarken. Jeg hedder Nicolaj. Hvad laver I for nogle juleforberedelser? Vi laver bolsjer og pandekager. Hvad hedder du? Augusta. Hvad er for nogle juleforberedelser laver du? Lige nu der er vi i gang med at lave nogle skilte, og der er også nogen, der er ved at lave nogle af boderne og forhindringsbanen. Det lyder hyggeligt. Jeg hedder Cecilie. Hvad får et juleværksted på? Julepynt. Er det spændende? Det er fint. Er det lidt steneren? Nogle gange. Ja. Hvad synes du om, hvad pengene går til? Det er vel et godt formål. Det hjælper folk.